marts 2009 tog 21 dykkere sammen med Diving 2000 på en 15-dages liveaboard til Coco Island i Costa Rica. Efter en hyggelig sejltur på 36 timer ankom vi til Coco Island, forventningsfulde og klar til storslåede og ultimative dykkeroplevelser. Cocos verdensberømte vande bugner af liv. Marmorerede rokker, moræner, utallige hvidtippede revhajer og selvfølgelig hammerhajer. Før hvert dyk blev der afholdt en briefing, hvor maksimal dybde og tid blev aftalt.
Divemasteren gennemgik en rute, og hvad vi kunne forvente at se af dyreliv. Derefter gik turen i gummibåd til dykkerstedet, et backroll, og vi var klar til nye oplevelser. En af de mest fantastiske oplevelser var natdykkene. De om dagen så rolige hvidtippede revhajer vågnede rigtig op, når vi lyste med vores lygter. Alt hvad lyset ramte, blev jagtet og spist.